Jeg synes, I gjorde det rigtig godt, og jeg synes også, at Nørre gjorde det rigtig godt. Ja, han gjorde det fantastisk. Allerede i anden hånd, der tog han jo sine chips der. Han spiller fantastisk. Han er både god til at danse. Han ved godt, at han skal op og danse i morgen, derfor bliver nødt til at arbejde hurtigt og effektivt. Jeg kan lide det. Hvad synes I om at spille med Amalie? Jeg synes, at hun var med på finalen. Hun spiller godt. Jeg kunne ikke tage stik mod hende. Skrab. Hvad synes du, Amalie, om det? Jeg synes, det var rigtig fedt. Jeg synes, det var rigtig sjovt at spille mod dig. Fordi du prøvede, men jeg gjorde alligevel lidt andet. Kan man ikke så man kan jo sige, jeg spillede ikke mod Amalie, men hun har svært at læse både i poker og i real life. Ikke for så noget for dig, Amalie, men jeg vil sige, Mads er relativt let at tage røven. Nå, okay. Nå, men jeg synes alligevel, at det var super sjovt. Det var fandme fedt. Og jeg synes, det er så fedt, at I har vundet rejsen til Vegas. Det er snyd, men jeg er glad på jeres vegne. Det er jeg fandme. Det er rigtig fedt. Det var super fedt, og USA rejser. Nikolaj, Sådan, jeg kommer lige her ind med en lille præmiebevis til jer. Uffe Steen! Uffe Steen. Tak skal du have. 5 rejser til Las Vegas. Ja, perfekt. Tak for det, Nikolaj. Tillykke, må vi lige give en hånd. Jeg håber, I får en rigtig herretur. Jeg skal nu få et kamera herovre. Kort interview. Vi er jo enige om, at modstanden i dag, det må ringe. Er vi ikke enige om det? Ja, på et tidspunkt så jeg på bord med dig, Uffe. Der var den i hvert fald. Det var ikke alt for meget. Det var noget med, at du var all in med en 2 og en 3. Ja, men jeg tror, jeg vandt den hånd faktisk. Som jeg husker, det vandt du aldrig. Det er også klart. Det der i det, det er bare